dag skal vi spille noget sjovt. Ja, den stoppede umiddelbart. Men ja, vi er herinde. Og i dag er der meningen, jeg skal lige læse, og jeg skal lige ind til Mikkel. Ja, han er hernede i hjørnet, jeg skal med ham. Og vi skal lige hurtigt. Skal ikke ind den der. Jeg skal besøge ham. Sådan. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det bare mig, der sender fjernsyn. Så er vi her. Og hvis I ikke... Ja, Mikkel, bare tal til mig. I virkeligheden. Det er meningen, jeg skal blive læge i det her afsnit. Sjovt. Ja, jeg skifter nu. Hvorfor pink gulv? Og sorte væg? Og sorte vægge? Nej. Se. Hvis vi nu sætter den her over. Og så laver den om. Så i starten skal vi bruge. Hvad? Okay. Mikkel, jeg